Hej så, og velkommen til den her YouTube-video. Og i dag, der har jeg Isabella med, og vi skal smage jalapenos og chiliflager. Som sagt, så har vi altid vores økomælk. Vi hælder det. Og nu ser vi så prep vores mad. Good boy. Så vi kan se, så spiller Emilia en lille smule. Tid til... Det lugter rigtig meget. Ja. Okay, nu er det taste test. Er du klar? Ja. 3, 2, 1 nu. Det er live work. Så vi rater det. Jeg er ikke fucking træt. Så hvis I, vi skal Lad lukke være, noget. bare lad være.